Ja, men vi snakker med Fifs Christina Krogsæd. I har vundet 27-19 over Roskilde. Hvad vil du sige til den her kamp, vi lige har spillet? Jamen, jeg synes, vi spillede en fantastisk første halvleg. Jeg har aldrig set tingene lykkes så godt, som de gjorde her. Krydsene sad der, og folk kom i løb uden bold, og ingen dumme driblinger, dumme afleveringer og sådan noget. Så det var rigtig fedt at spille derinde. Ja, og ja, det går selvfølgelig... Normalt går det jo lidt ned af i anden halvleg, når man leverer så fornemt den første halvleg. Det gør det jo også her. Hvad lige der sker der, I skifter selvfølgelig meget ud og alt sådan noget, men... Ja, altså vi skifter selvfølgelig en del, men altså det kan vi jo ikke give hele skylden. Altså, vi begynder sådan lidt at sløse rundt i forsvaret og får ikke løbet vores kontra, som vi var så gode til i første halvleg. For, altså vores aftale, det er klart, når du spiller med tre bagspillere, som aldrig rigtig har spillet sammen, så er det klart, der kommer nogle fejl, og aftalerne sidder måske ikke lige skabet og sådan noget. Så det tager vi med, men alle kom i spil, og det var det, vi skulle i dag. Ja, og så hedder det HC Odense til næste gang. Ja. Hvordan ser I frem til det? Jamen, det bliver jo også en rigtig spændende kamp. Jeg ved ikke, hvordan den er blevet op i Ringkøbing endnu, eller i hvor de nu spiller. Men det bliver også rigtig spændende. Vi har jo revanche til gode. Vi har jo faktisk smidt 4 point i løbet af sæsonen. De første to fik vi 20 stjålet, og så de to sidste fik vi så smidt rigtig fint væk selv. Så vi har revanche til gode, så den glæder vi os selvfølgelig rigtig meget til. Jeg vil da sige mange tak.